Sildestimen er en kæmpe organisme uden hud. Som en blåhval brudt ned i tusindvis af små spejlinger af sig selv, svømmer havets smadrede diskokugle omkring, uhæmmet af en fast form eller nogen andre typer af organisering. Det er sandt, at det kan se ud, som om stimen har en leder og op til flere mellemledere, der styrer mængdens bevægelser med reflekser som et knæ, der ikke kan vente på hammeren. Det er sandt, at når 6.000 udtryksløse øjne glider forbi som glimtende skæl på en slange, må dykkeren tro, at flokken styrer sig en form for telepati. Men i virkeligheden er stimens bevægelser blot resultatet af hver enkelt fisks behov for at være ca. 5-10 cm fra en hvilken som helst artsfælde. I en række eksperimenter har man fjernet den del af hjernen, der indeholder dyrets nærhedsrefleks. En fisk, der mangler denne hjernevinding, svømmer gladeligt væk fra stimen. I dens kølevand skabes et hidtil uset opbrud mellem de fisk, der er for tæt på afvigen til at kunne opgive, og de fisk, der er omgivet af mange flere artsfælder længere inde i groen. Af silden kan vi altså lære, at det vigtigste karaktertræk, en leder kan besidde, ikke er evnen til overtagelse, men blot en patologisk ligegyldighed overfor, hvem der følger med, når man rejser væk. Det var opstået om sild. Nummeret, jeg nu skal høre, er komponeret af Emil Hess, der sidder lige der og spiller med i ensemblet. Thank you.
Åndedrætsøvelse. Et givet sted. Varighed 19 minutter. Vi knæler ansigt til ansigt. Presser mundene mod hinanden. Vores næser er tilstoppet med cigaretfilter. Du. Jeg indånder oxygen. Jeg udånder kuldioxid. Jeg. Jeg indånder kuldioxid. Jeg udånder kuldioxid. Du. Jeg indånder kuldioxid. Jeg udånder kuldioxid. Måske ikke så mærkeligt, at Niels Gerhardt har kaldt kompositionen for Suicidal Kissing. Værsgo. Thank you.
Det er en admiral, der sidder og kysser på jorden. Den må elske den. Nogen siger noget et sted. Hvem er du, når du sover? Jeg kan godt lide, at du kan se lys. Admiralens vinger. Der er noget flimmer på min nethinde. Det flyder gavmildt. Hvem ejer egentlig en dør? Jeg kan godt lide penge. Man kan købe sjove ting for mig. Ting, jeg elsker. Jeg kan lide at gå gennem verden i kjoler og lys. Her på markerne. Mine sko er ikke af denne verden. Jeg kan godt lide at huske den slags ting. Jeg kan godt lide guldsmedene og noget lys i dine øjne. Dine fødder er bare et helt vildt syn en morgen. Det er græsblødt. Ja, giv lige Christian Lindblad nok. Og så skal vi høre Moving Circles fremføre en komposition af Pernille Beford. Pernille Beford. Værsgo. Thank you.
varme hænder. Og det er Lars Fie, der har fået opgaven at komponere nummeret. Værsgo til moden til os. Thank you.
Dette er digtet om den valmuefarvede skygge, som du bar hen til mig i din lukkede hånd. Se, sagde du og åbnede hånden. I et nu flagrede skyggen væk, blændet af lyset. Og nummeret er skrevet af Jens Christian Jensen. Værsgo.
Hallo, det er hornfisk, der kalder over dine smagsløg. Jeg er kommet for at føre dig gennem det høje græs ved dine bedsteforældres sommerhus ved Kattegat. Hallo, hallo, det er krydderurterne her. Brøndkarse, havtorn, fennikel, de vilde bær, jorden forvandlet, atomer på rejse, bliv stående i det høje græs for evigt et sekund. Se havet, du er kommet frem. I nat vil du vågne, vende din dyne, så den kølige side vender ned mod din brændende hud, for det er 1986, og solen er ikke kraftfremkaldende endnu, og din hud er øm og rød som terracotta, som en indfødt, og havet er iskoldt. Hallo, det er hornfisken igen. Når jeg siger til, på 100 springer du i, glemmer alt, husker det helt. Thank you.
Det er forvirrede tider, jeg skal fortælle om. Det var tider, hvor intet skulle begrænse os. Hver gang jeg ikke distraherer mig selv med ligegyldige gøremål, tænker jeg på apokalypsen. Hver gang nogen udtrykker håb for det bestående, får jeg det fysisk dårligt. Lad os sætte os her i skumringen og vente på, at revolutionen griber os. Lad os sætte os ned med kviksøl i lungerne og flyforbindelser i hud og hår og læse breaking news. De sløjfer skøjtebanen i årets kommunale budget. Hvad fanden er det for noget? De finder eftersøgt drabsmand inde i tv-stjernes barndomsminde. Hvad fanden er det for noget? Gik igennem en ærlig passage et sted forleden, i en samtale måske. Jeg har ikke længere nogen overordnet plan for livet, udover at holde mig tæt på folk, jeg elsker. Jeg har fået nok af at bilde mig samfundene ind. Jeg har fået nok af at fylde min mund med petroleum og se boreplatformene komme sejlende, se dem skyde deres flammer op i mørket.
Universet leger lufthavn og luft. Universet leger Mozart og Mælkevej. Universet leger multipel sklerose. Universet leger Sokrates og Euripides og Sappho. Universet leger, at jeg er dig, og du er mig. Universet leger spyflue og rønneke og snittet fluesvamp. Universet leger motorvej og aluminium. Universet leger isbjørn og tungmetal. Universet leger vanilje og mynte og mutation. Universet leger brystkræft og minimælk. Universet leger Big Bang og bikube og bevidsthed. Universet leger univers.